Das gut. Nej. Hvorfor sætter du hjerte på din? Fordi jeg gerne vide hvorfor. Ja. Sådan ser min underskrift ud. Okay, min den har altid haft smiley og en stor næse. Men den har altid, jeg har haft hjerte på min underskrift, siden jeg var omkring 20. Okay. Derfor. Det er lidt sødt. Så. Det er lidt sødt. Det er altså ikke sødt, det hedder sødt. Okay, det er sødt. Ja. Op nordpå, det hedder det altså sødt. Og på Sjælland og København, der eksisterer det overhovedet ikke. Der hedder det bare. Skatter eller skattepine eller skattepine? Ja, eller. Den har jeg lidt svært med. Ups. Ja, men det betyder det samme. Sødt og skattepine. Det er bare fordi, at vi er sådan mere, du ved, også københavner. Men du er det også lidt. Jamen, jeg bliver jo sådan smittet af den der københavner, det der københavner noget der. Ja. Ligesom når jeg tænker at skide jysk. Skide jysk. Og vi hører på noget på skide jysk, bare. Jamen, jeg kunne høre det. Jeg kunne høre det så meget, efter vi havde været i nordjyske på det der i TV. Ja. Fuck, jeg talte jysk. Ja, det gjorde du faktisk, det er rigtigt. Mhm. Ja. Jeg kan altid høre, jeg blev bange for mig selv. Hvis jeg har været hjemme hos min mor, og der har været nogen, der har snakket nørrejysk, så bare det ikke ret lang tid. Så kommer jeg herover igen. Så går det over på en eller anden måde. Eller også bliver det værre endnu, fordi at man synes, at man skal manifestere sig selv som værende noget særligt, som man jo ikke er, men selv tror på. Jamen, du har jo boet herovre i mange år. Ja, det har jeg faktisk. Jeg boede her i 8 år nu. Ja. Det er så lang tid, som jeg har boet i Jylland. Har du boet i Sundby i 8 år, uden at falde død om? Nej, men jeg har boet nede i Horsens og i Hulsmæne også, ikke? Nå, er det rigtigt. Ej, til den 15. december, så har jeg 6 års jubilæum i Nørre Nusseby. Nørre Nusseby? Ja, det har jeg døbt. Og alle forstår, hvad jeg siger. Også når jeg går op i bussen og beder om en billet til Nørre Nusseby. Det kan jeg altså godt lide. Nørre Nusseby. Ja. Jeg flyttede herop 2 dage inden den store snestorm. Nå. Okay. Ja. Og det var meget heldigt, det var 2 dage før. Ja, det er fordi, ja, altså med flyttebil og engledamer og fuld skrue. Det ellers så ved jeg ikke, hvordan vi skulle have fået flyttet ting, fordi bilen kunne jo ikke kunne komme frem, hvis det havde været 2 dage efter den store snestorm. Så jo, jeg har det også på min kørekort. Har du det? Ja. Jeg har også det pas? Nå, du har ikke noget pas, vel? Nej, jeg kan ikke finde mit pas. Okay. Jeg ved ikke, hvor det er. Måske er der nogen, der har været det. Det fik engang hovedet på sig. Det er virkelig, det var virkelig vildt. Kan du forstå, om du finder på at stjæle noget? Nej. Og der var ikke engang navn på, altså vel.